Det kræver, at vi bliver meget skarpe på, hvad en A-stringer er, fordi at man deltager ikke i lodtrækninger om en iPad, medmindre at man yder. Det er afgørende for U21-projektet, at der er nok frivillige, der melder sig som stringers. En arbejdsgruppe har derfor besluttet, at de vil udlodde en iPad blandt de frivillige stringers, der forpligter sig til projektet. Det er almen kendt, at inden for frivillighed, at 1% leverer 90% af indholdet. Udfordringen er at finde den 1%. Jeg har prøvet det her masser af gange før, så jeg ved, at den 1% findes derude. Og det er altid spændende at finde frem til den 1%, der er dygtig nok og som brænder tilstrækkeligt meget for en sag som den her til, at det kan lade sig gøre. Hver studerende skal optimalt set finde 10 stringers, der kan engagere sig i alt 20 timer under slutrunden. De studerende leder efter stringers i fanklubber, på skoler og i de studerendes egne netværk. Årsagen til, at vi prøver at bringe så mange frivillige ind i det her projekt, det er, at vi simpelthen vil booste redaktionens øjne og ører. Altså hvis vi ideelt set kunne få 200, mindre kan også gøre det, hvis vi ideelt set kunne få 200 mennesker med smartphones til at gå rundt i byen eller byerne og dække den her begivenhed sammen med os, så ville det jo skabe en fantastisk forøgelse af den mængde materiale, vi kunne dække begivenheden med. Det er klart, at når der kun er én journalist, så kan det være sværere at finde ud af, hvad er det egentlig, der er historien her, særligt hvis det er et stort sted, hvor der sker mange ting på én gang. Men når der er flere øjne, hvis der er 5 journalister, der har oplevet, at der er kø ved madboden, jamen så er det måske en lille smule mere verificeret, at det rent faktisk er sådan, det er, og ikke bare én journalist, der har set det. Så måske det kan være, at det i virkeligheden kan verificere journalistik i højere grad. Alle projektets stringers er blevet ført ind i en kalender, så holdet bag kan holde overblik over de mange frivillige. Hver enkelt begivenhed er vagtsat med mindst én stringer. Tirsdag eftermiddag har vi Mads Høgh på vagt. Hej Mads, det er Alexander fra U21 Live. Prøv på at få fat på nogle hvide russer, og hvis det ikke kan lade sig gøre, så bare snak med folk i Sabro. Det er godt. Hej. I hus. Jeg drikker lige meget vodka. Det er ikke meget vodka. Jeg så en veninde, der er med i projektet, der spurgte, om folk ville være med til det. Så ville jeg bare gerne være med. Jeg vil gerne have min mening hørt overalt, hvor jeg kommer. Så jeg melder mig til alt, hvad man kan gøre ved det. Det væsentligste, vi har opnået, er konkrete erfaringer med, hvad det vil sige at organisere så mange mennesker herunder rigtig mange frivillige i forbindelse med et projekt som det her. Det er erfaringer, vi kan bruge, når vi næste gang skal i gang med et lignende projekt.